Her der har vi ASG's helt nye STI Duty One. Det er en fuld metalskyder i virkelig lækker kvalitet. Det er rigtig godt det her. Modellen. Der er lidt brugsanvisninger, så jeg lige for at læse det. Så er der pistolen. Rigtig lækker metalpistol. Føles virkelig godt. God lyd. Et magasin. Og så er der hop op justeringsnøglen, som vi viser lige om lidt, hvordan den virker. Sådan. Selve pistolen. Rigtig lækker pistol. Ris skin ned under railskin her til at sætte lygte laserenhed på. Magasinet i fuld metal. Det er faktisk et gammelt Marui system her, og de er kendt for at lave nogle af verdens bedste gaspistoler. Så alt i alt så må vi sige, at det er virkelig godt det her. Det er det. Først nogle kugler i. Sådan. Det letteste det er lige at bruge en speedloader, så får du hurtigt fyldt det op. Der kan være 14 kugler i magasinet. Når man fylder gas på, så er det altid op fra og ned. Så fylder man det op cirka 3 sekunder, og så er det fyldt op. Magasinet i. Ladegreb. Den ligger cirka 100 meter i sekundet. Det er standard for sådan en pistol her. Sådan. Når man skal justere hop op, så fungerer det med den lille nøgle her. Man tager sin lille nøgle, der følger med, sætter ind her, og så drejer man op og ned for at spænde hop op'en til og fra. Det fungerer ganske udmærket. Det er et kendt Marui-system, som fungerer. Sådan. En lækker pistol. Vi plejer at anbefale, at man monterer sådan en lygte laserenhed nedunder. Vi kan lige vise det. Vi har taget den med op her, fordi jeg vil vise det, fordi det ser fantastisk ud. Specielt på den her model her, der ser det bare rigtig godt ud. Sådan. Der. Der, så har du altså den fedeste pistol. Og så både med lygte og laser. En rigtig lækker model.